Misha, de er så dygtige, dine børn. Der er en, der bider mig i tæerne, kan jeg mærke. Ja. Hej, Edvard. Hej, Edvard. Hej, tykke dreng. Hej, tykke dreng. Hvor er I henne? Vi kan jo ikke filme jer. Rena? Kom her, Rena. Du har sgu ikke de ører med dig, hva'?